Når vi skal køre et kabel ind i vores PL-dåse, så skal vi sørge for, at der kommer nok af det her kappe ind. Der vil jeg tage at starte med at finde ud af, hvor meget jeg skal bruge. Det kunne fx være fra det ene hvide stykke til det hvide stykke herover. Så afisolerer jeg, inden jeg putter den ind i dåsen. Nu har jeg så afisoleret kablet, og som sagt, så skal vi bare have så, at det grå kommer nok ind i dåsen, men vi vil heller ikke have for meget af det, fordi det kommer til at ligge i vejen for os. Så fører jeg som sagt ind, og så trækker jeg mine ledninger ud. Og når jeg kan se det grå kappe, så stopper jeg. Så nu har vi nok ledning til at stå og arbejde. Som I nok har lagt mærke til, så har jeg stadig kablet på hele rullen her. Og det har jeg sådan set med vilje. Fordi på den måde, så kan jeg få målt lidt mere præcist af, hvor meget jeg skal bruge, i stedet for at stå med en tomstok og så måle, og så måske risikere at få for lidt kabel. Så det jeg gør nu, det er at beslutte mig for, at jeg vil op i midten her, og så laver mit bøj, og så lige se, hvor meget ekstra jeg vil have ind i dåsen. Det kunne være sådan her. Så ved jeg, at jeg har nok. Og så kan jeg klippe, og det kabel, der er tilbage fra rullen, det er ikke spildt. Med membrandåsen, der kan jeg sagtens afisolere, imens den er derinde, hvis jeg har lyst til det. Og det har jeg lige nu. Fordi modsat PL-dåsen, så har vi masser af plads herinde. Og så kører den lidt frem og tilbage. Så nu har jeg så mulighed for at justere kablet, så det sidder rigtig, rigtig pænt. Det gør det sådan cirka her. Og så vil vi sætte bøjler på.